begyndelsen af 1885 ankom en ung dansk mand til den britiske kronkoloni Hongkong. Aage Ludvig Jordan havde her fået ansættelse hos Store Nordiske Telegrafselskab, der under finansmanden C.F. Tietgens ledelse havde sat sig på de vigtigste telegraflinjer i Fjernøsten. Efter et halvt år alene sendte Aage Jordan bud efter den jævnaldrende Caroline Museus, som han kendte fra København og ønskede at gifte sig med. Caroline var datter af en tyskfødt trompeter i den danske hær og var selv fulgt i farens musikalske fodspor som musiklærerinde. Caroline blev efter den lange sejlads fra København indkvarteret hos en dansk familie i Hongkong. Moralen forbød, at parret måtte bo sammen, og det var først efter brylluppet den 1. juli 1885, at de kunne begynde deres fælles tilværelse fjernt fra hjemlandet. Brylluppet blev afholdt i hjemmet hos Store Nordiskes telegrafbestyrer i Hongkong. I Hongkong kom Aage og Caroline Jordans første søn, kendt som Alf, til verden. Kort efter sønnens fødsel blev familien forflyttet til den kinesiske by Amoy. Byen, der ligger 500 km nordøst for Hongkong, husede en af Store Nordiskes vigtigste telegrafstationer. Familien slog sig ned på den lille ø Guangzhou i Amoy Havn. Guangzhou havde siden 1851 været en britisk enklave, og de fleste udlændinge i området boede på øen. Ægteparret Jordan blev hurtigt populære blandt de øvrige europæere. Parret var begge musikalske, og Aages violin og Carolines klaver spillede op til selskaberne på Guangzhou. Aage og Carolines anden søn, Knud Erik Jordan, blev født i Amoy den 2. oktober 1888. I 1891 fulgte Knuds lillebror James, og kort efter pakkede familien sine dannebrogsfarvede kufferter og drog på sin første ferie i Danmark. Efter at have besøgt slægtninge og venner hjemme i København for første gang i 6 år, rejste familien endnu en gang til Østen. Denne gang gik turen ikke til Kina, men til Japan, hvor Aage Jordan havde fået arbejde på Store Nordiskes telegrafstation i den lille havneby Nagasaki. Telegrafstationen lå i det naturskønne område Senbon, hvor telegrafkablerne fra det asiatiske fastland var ført i land. Området var de næste mange år et yndet udflugtsmål for den danske familie. Aage Jordan var ingen tilhænger af fysisk anstrengelse, og han lod sig gerne transportere i bærestol, når turen gik til Senbon. I sin fritid befandt han sig desuden bedst halvt liggende i bunden af en bred kurvestol med en drink inden for rækkevidde. Den selskabelighed og gæstfrihed, der havde kendetegnet Aage og Caroline Jordans hjem i Amoy, prægede på samme måde livet i Nagasaki. Som i Amoy spillede musikken også i Japan en stor rolle for den danske familie. Aage og Caroline var grundlæggere af musikforeningen i Nagasaki og stod desuden i spidsen for et orkester bestående af flere nationaliteter. Aage og Carolines selskabelighed var særlig stor, når udlændinge gæstede byen. Den mest prominente af disse gæster ankom i februar år 1900, da det danske ekspeditionsskib Valkyrien lagde til kaj i Nagasaki på sit togt i Fjernøsten. Kaptajnen på skibet var den danske prins Valdemar, der sammen med sine officerer besøgte det jordanske hjem. Prinsen skrev efter sit besøg i husets gæstebog, og sammen med sin besætning lod han sig for evige på verandaen. Mod slutningen af år 1900 rejste Caroline Jordan og hendes 3 børn til Danmark, hvor Alf, Knud og James skulle have en del af deres skolegang. I 1904 vendte de tilbage til Nagasaki. For Knuds vedkommende var opholdet i Japan kun tænkt som en rekreation, inden han skulle fortsætte i sin danske skole. Der skulle dog gå 20 år, før han igen så Danmark. Sammen med sine 2 brødre fik Knud Jordan en læreplads i det engelske handelsfirma Home Ringer & Company. Udsigten til en karriere som bogholder var dog ikke videre spændende for den unge mand, og Knud havde svært ved at se en spændende fremtid i den lille japanske by. I marts 1911 kom Aage Jordan i kontakt med danskeren J.F. Øjesen, der var toldkommissær i den kinesiske toldtjeneste.
Øjesen blev Knud Jordans billet væk fra Nagasaki, da han skaffede ham en stilling som kontorelev i toldvæsen i den kinesiske havneby Tianjin. Knud Jordan ankom til Kina i en tid præget af uro. Den revolution, der i den sidste ende kom til at betyde kejserens fald, var netop brudt ud. Uroen påvirkede i første omgang ikke den 23-årige dansker. Med stor dedikation kastede han sig ud i sit nye arbejde, og han gjorde sit bedste for hurtigt at lære kinesisk. I løbet af kort tid lykkedes det Knud at bestå de første eksamener i det svære sprog. Dette var en stor fordel for ham i hans videre karriere. I september 1911 blev Knud Jordan sendt til toldtjenestens hovedkvarter i Beijing. I den kinesiske hovedstad kastede han sig ud i det sociale liv, der prægede det store internationale samfund i byen. Siden han var lille, havde Knud øvet klaver, og han kom hurtigt til at spille ved forskellige selskaber og danseballer. Ved et af disse baller mødte han en ung amerikansk pige ved navn Edith Tenney. Edith Tenney var datter af en højtstående amerikansk diplomat i Kina, og hun var, som Knud, vokset op i Fjernøsten. Knud og Edith forelskede sig og blev kort tid efter deres første møde hemmeligt forlovet. Få måneder senere, i februar 1912, brød revolutionen mod kejserdømmet ud i lys lue, og den sidste kinesiske kejser var tvunget til at abdicere. Midt i dette kaos forlod Edith Kina, og hendes forlovelse med Knud blev brat ophævet. For de udlændinge, der som Knud Jordan blev i den kinesiske hovedstad under revolutionen, var det en farlig tid. Dele af byen brændte, og halshuggede lig flød i gaderne. I foråret 1915 blev Knud Jordan forflyttet til den travle storby Shanghai. Her mødte han året efter endnu en gang Edith Tenney, og denne gang lod de to sig ikke skille. I efteråret rejste de sammen til Beijing, hvor de den 7. november 1916 blev viet af den danske grev Ahlefeldt Laurvig. Knud havde på bare 6 år lært tilstrækkeligt kinesisk til, at han i april 1917 kunne modtage bevis på toldvæsenets højeste eksamensudmærkelse. Året efter havde han og Edith sparet nok sammen til, at de kunne tage på deres første udlandsrejse. Første verdenskrig forhindrede dem i at rejse til Danmark, og i stedet besøgte de først Åge og Caroline Jordan i Nagasaki, og siden rejste de til Californien. I Nagasaki lå Åge Jordan for døden. Få timer før sin død havde den danske telegrafbestyrer modtaget den japanske Chrysanthemum-orden for sin mangeårige indsats. Til myndighedernes store forskrækkelse og raseri valgte den afkræftede Åge med det samme at hænge den fornemme orden om halsen på sin hund. Åge Jordan døde i Nagasaki den 13. juni 1918. Hans gravsten, der blev fremstillet på Bornholm, overlevede den atombombe, der i 1945 ramte byen, og kan den dag i dag findes på en af den japanske bys kirkegårde. I Californien kom Knud og Ediths søn Ole til verden. Umiddelbart efter ferien måtte den lille dreng og hans forældre rejse til anderledes barskere forhold, da Knud blev udstationeret i byen Antung ved grænsen mellem Manchuriet og Korea. Det halve år familien tilbragte i Antung var en ubehagelig og ængstelig tid med megen sygdom. Det var derfor en lettelse, da den lille familie i oktober 1919 blev forflyttet til Beijing, hvor den blev de følgende 4,5 år. I hovedstaden blev Knud og Edith forældre yderligere 2 gange, da de fik børnene Erik og Karen. De måtte dog i 1921 opleve den store sorg at miste sønnen Erik, der døde af difteri blot 1 år gammel. Tiden i Beijing bød dog også på mange glæder. Det musikalske Knud Jordan etablerede og dirigerede et amatørorkester i byen. Orkestret bestod af 30 musikere af 8 forskellige nationaliteter. Et af de stykker, der blev fremført, var en fiskervise, som Knud selv havde komponeret. Fiskervisen var inspireret af visestumper, som han havde opfanget fra kinesiske fiskere på stranden i området Paitao, nord for Shanghai. Stedet var et yndet udflugtsmål for familien Jordan og andre udlændinge i Kina. Efter 20 år i Japan og Kina besøgte Knud Jordan i 1924 Danmark igen.
Da de 2 års orlov var forbi, blev han forfremmet til sekretær for toldkommissæren i Shanghai. Shanghai var i midten af 1920'erne en by i kaos. Mange fattige kinesere flyttede til fra landet, og samtidig var der, som i resten af landet, kampe mellem kommunister på den ene side og nationalister på den anden. Med Edith og børnene flyttede Knud Jordan til den travle metropol og ind i et stort hus med mange tjenestefolk og tennisbane i baghaven. Tjenestefolkene fik deres at se til, da også Caroline Jordan flyttede ind i huset, efter i 1925 at have forladt Nagasaki. Knuds mor overtog hurtigt husholdningen og ændrede til den kinesiske koks frustration aftenmenuerne i retning af gammeldags tyske egnsretter. For at børnene fik en bedre forståelse for det danske sprog, hyrede familien desuden en dansk barnepige. Næste stop for Knud Jordans karriere var Tianjin, hvor han i 1911 havde haft sin første stilling i toldvæsenet. Og i 1928 vendte han tilbage til byen, efter at have fået sin første chefpost. Opholdet i Tianjin varede dog blot et års tid. Knuds beherskelse af det kinesiske sprog var blevet så godt, at han det næste halve år rejste landet tyndt og udfyldte rollen som censor ved toldvæsenets eksamener. I 1929 blev det besluttet, at børnene, Karen og Ole, skulle sendes til København for at påbegynde en dansk uddannelse. Da også hans hustru og mor rejste med til Danmark, var Knud derefter alene i Kina. I april 1930 blev Knud Jordan sendt til Yunnan-provinsen i det vestlige Kina. Toldvæsenets arbejde i området var meget vanskeligt, og den danske embedsmand måtte kæmpe med autonome og ofte selvbestaltede lokale autoriteter. Samtidig betød kaotiske politiske forhold forårsaget af den igangværende borgerkrig, at han hver nat måtte beskyttes af bevæbnede vagter. Året efter blev Knud efter 20 års tro tjeneste forfremmet til toldvæsenets højeste embedsmandspost, da han blev udnævnt til toldkommissær på Hainan-øen ud for det nuværende Vietnam. Øen var med sin beliggenhed tæt ved engelske og franske kolonier et sandt smuglerparadis, og der var mere end rigeligt at se til. Efter 2 år alene blandt sørøvere, smuglere, nationalister og kommunister, fik Knud Jordan i 1932 bevilget 2 år i Danmark med familien. Han forlod et land, der siden 1931 havde været i krig med nabolandet Japan, der i de følgende år ville indtage større og større områder af Kina. Den 16. maj 1932 rejste Knud fra Saigon med den splinter nye franske luksusdamper Georges Philippard. Ud for Afrikas Horn skete en katastrofe, da skibet midt om natten brød i brand. Knud Jordan reagerede hurtigt og deltog aktivt i redningsaktionen ombord på skibet, som han forlod som sidste passager. For sin heroiske indsats modtog Knud 2 franske fortjenstmedaljer, og han blev, da han endelig nåede frem, modtaget som en helt i København. Efter endt orlov vendte Knud Jordan endnu en gang tilbage til Kina. Hans arbejde var på ny flyttet til Shanghai, hvor han var ansat som personlig sekretær for byens 12 generalinspektører. I Shanghai fik han stillet en 3-etages villa på den fine Amherst Avenue til rådighed, og her kunne han i november 1935 modtage Edith, der efter 6 år i Danmark igen kunne være sammen med sin mand. Kort forinden var Knud, der nu befandt sig på toppen i sin karriere, blevet udnævnt til ridder af Dannebrog. Det Shanghai, som Knud og Edith Jordan befandt sig i, var præget af den igangværende krig mellem Kina og Japan. Alligevel fik de i 1936 besøg af Caroline Jordan og deres 2 børn. Da rejsen endnu en gang gik mod Danmark, fik Caroline og børnene følgeskab af Edith. Kort efter ramte kinesiske bombefly ved en fejl den franske bydel i Shanghai, og 1000 mennesker omkom. Krigen kom således hele tiden tættere på Knud Jordans hjem, og han kunne fra sit tag betragte flyenes bombeangreb. Knud beskrev i breve sig selv som en hermit, der sov i en lille hule, han havde bygget under huset.
Desuden havde han anskaffet sig et dansk flag, så han kunne signalere over for japanske soldater, at han var neutral. For at komme væk fra fjendtlighederne drog den naturbegejstrede Knud i juni 1937 på en længere ensom vandring i de smukke diamantbjerge i Korea. I efteråret 1937 fik han igen selskab af Edith. Det lykkedes parret at komme væk fra Shanghai i april 1938, hvor Knud blev udnævnt til toldkommissær i sin fødeby Amoy. Som Åge og Caroline Jordan godt 50 år tidligere, bosatte de sig på den lille ø Gulangsu. På Gulangsu var der i første omgang mere fredeligt end i Shanghai. En episode, hvor japanske tropper i 1939 invaderede øen, gik efter international pres hurtigt over. Der afholdtes udklædningsfester, og Knud og Edith Jordan genoptog det selskabelige liv, der tidligere havde kendetegnet familien. I foråret 1940 besøgte parret i et par måneder deres børn i Danmark, og der skulle gå 6 år, før familien igen var samlet. Da Knud og Edith igen vendte tilbage til Gulangsu, var antallet af udlændinge svundet ind. 2. verdenskrig rasede, og færre skibe lagde til kaj i Amoy, der var blevet besat af japanerne. Besættelsen af Amoy betød, at Knud Jordan som embedsmand var tvunget til at deltage i selskaber, der hyldede den japanske krigsindsats og den japanske kejser. Samtidig blev der mindre og mindre arbejde i toldtjenesten, i det japanerne forbød Knud at gå ombord i de skibe, der anløb havnen. Den megen ekstra tid fik ægtepar Jordan til at dyrke yoga med stor iver de følgende år. Knud havde hele sit liv lidt af voldsomme migræneanfald, men med yogadyrkelsen mente han at have fundet den rette medicin. I december 1941 angreb japanske fly den amerikanske flådestation Pearl Harbor. Angrebet tvang USA ind i 2. verdenskrig. Kort efter blev Gulangsu besat af japanske tropper. De resterende udlændinge i Gulangsu blev hentet i deres hjem og i første omgang interneret. Efter en periode, hvor de sad i husarrest, fik Knud og Edith Jordan lov til at bevæge sig frit rundt. De var dog i resten af krigen tvunget til at bære et armbind, der angav deres nationalitet. Heldigvis for den amerikanske Edith fik hun overbevist myndighederne om, at hun var dansker. Det betød, at hun ikke som sine landsmænd blev sendt i japanske fangelejre i 1942. Årene frem mod krigens afslutning i 1945 var nervepirrende og taget voldsomt på Knud og Edith Jordan. Største del af deres fornødenheder måtte de købe på det sorte marked til ublu priser. Da toldtjenesten siden 1941 ikke havde betalt løn til Knud, blev par, som tiden gik, nødt til at sælge ud af deres ejendele for at klare sig. Kontakten med omverdenen var ikke eksisterende, og blot 3 gange i løbet af besættelsen fik de nyt om familien hjemme i Danmark. Japanerne overgav sig i august 1945, efter atombomber havde udslettet Hiroshima og Knud Jordans barndomsby Nagasaki. Den danske toldkommissær havde ved krigens afslutning kun ét brændende ønske: at komme væk fra Kina og tilbage til sine forældres hjemland. Han var bankerot, træt og desillusioneret efter de hårde krigsår. Efter mange vanskeligheder lykkedes det endelig i foråret 1946 Knud og Edith at rejse til Danmark. Her slog de sig ned i et lille hus i Nordsjælland, kaldet The Corner, hvor de levede et aktivt liv med blandt andet vinterbadning. Gennem årtierne i Kina havde Knud og Edith Jordan skabt sig en smuk samling af kunsthåndværk, musikinstrumenter, dragter og kuriositeter. En del af samlingen kan nu for første gang betragtes i denne udstilling.